kulturevolutionisme. Hej, jeg hedder Helle, og jeg kommer fra Vesten. Hej, jeg hedder Sambo, og jeg kommer fra Afrika. Her er vi blevet introduceret til to individer med vidt forskellige kulturer. Vi vil nu demonstrere både kulturevolutionisme og etnocentrisme med udgangspunkt i Helle og Sambo. Inden for videnskaben kom etnocentrismen tydeligt til syne i udviklingens teorier af kulturrevolutionisme. I kulturevolutionismen placerede man kultur på en udviklingstrappe og argumenterede for, at alle kulturer over tid ville udvikle sig fra det ene trin til det næste, for slutteligt at ende på trappens højeste trin, som vestlige demokratier. Og det er så her, vi ser, Helle har fremmet sig til. Vesten, som Helle repræsenterer, ser sig selv som det naturlige højdepunkt på en samfundsudvikling. Som en reaktion på dette fremkaldes etnocentrismen, hvor man bruger normerne og værdierne fra ens egen kultur som målestok for at bedømme og forstå andre kulturer eller andre samfund. Man sætter sig selv og sin kultur i midten og bedømmer andre kulturer ud fra dette norm. Dog argumenteres derfor, at det ikke er muligt at have et fuldstændigt etnocentrisk syn på fremmede kulturer, da dette ville betyde, at man på ingen måde kunne have sympati eller empati for andre.